Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan man laver en hurtig afstemning inde på opslagstavlen i Hey Nabo. Jeg starter med at gå ind på opslagstavlen og skrive et opslag. Jeg har i forvejen valgt 3 muligheder her og givet hver af dem en lille emoji, som jeg har fundet på nettet. Og når den så kommer op, det her opslag, så starter jeg med at smide min reaktion ind. Så jeg tager de 3 emojis, som jeg allerede har valgt. Det var en hat og en dynamit og en tallerken. Jeg mener, at den hedder plate. Sådan der. Så ligger de 3, og så kan mine naboer faktisk gå ind og trykke på dem, og så kommer der en lille tæller på, og jeg kan også se, hvem det så er ved at trykke på øjet, der faktisk har stemt på de forskellige. I det her tilfælde er det mig, der har stemt på alle 3. Det er den allerhurtigste måde at lave en afstemning inde i Hey Nabo.